Så kører vi, Klaas. Ja. Jamen Emil, hvorfor laver vi den her video? Det er fordi, på et tidspunkt, for lidt tid siden, der havde du uploadet en video. Ja, der hedder Letterbox. Den kan I se på hans kanal. Det kan være, der er et link her, fordi det fandt jeg ud af at lave. Fandt du ud af, hvordan man? Ja, hvis du ser helt til sidst, ikke? Så er det der. Så fik du linket. Men der er et link til det, og den handlede om Klaas, der fandt en masse lort ud i skoven. Ja, skovsvinene havde været her. Og jeg så den, og jeg tænkte, det er sgu da egentlig lidt klamt. Så vi skal derud og rense skoven. Hvor kører vi derned igen? Ja, vi skal bare her. Okay. Men, så det skal vi. Det vi laver i dag. Vi har taget den store plastikpose med i hvert fald. Jeg har fået lige lortet ud, mand. Ja, jeg skal lige have. Nå, du skal lave dit hår. Jeg skal lige have. Her kan man altså... der kan sgu være meget i. Yes. Kæmpe plastikpose, så er vi klar. Man kan jo faktisk lave dem til selbukser. Ja. Eller en flyverdragt eller sådan noget. Ja. Men man skal bare lige lave et hul for neden, så man kan få skoen ud. Så er der flyverdragt. Ja, for satan. Lad os komme derud af. Ja. Det kan man. Det er simpelthen bare gjort, det var i stedet for at gå af den her sti, så gik jeg ind imellem træerne. Ja. Og der er så ufattelig meget lort derinde. Det er helt vildt. Jeg kan se noget der. Til højre. Det er noget. Ja. Som vi skal have med. Hvis du tager det til højre, så tager jeg det til venstre. Det er i orden. Jeg håber sgu ikke, at der er en å lige nede på kanten af vejen. Nå. Klaas, der er ret meget flamingo. Det er flamingo, ja. Det er en hel kasse af et eller andet. Og der er mere derinde. Jeg tror, det er dem, der har plantet de her træer her. Man kan se, de er plantet, fordi de står i sådan nogle lige rækker. Men her der er i hvert fald en plastikpose. Ja. Det tager ikke lang tid at finde sådan noget herude. Og flamingo. For satan, det kunne næsten kraften med tisler og alt muligt dårligt herude. Hvad er det? Den lå begravet. Nå, ja, der er også plastikpose der. Plastikpose. Helvede. Vi kommer da ikke til at være herude i særlig lang tid med alt det lort, vi finder. Altså. Ja. Der er sgu noget. Det kommer til at være meget. Ja, men der er helt sådan en af de der plantekasser, ikke? Ja. Den her video, det er jo ikke kun bare en video om at samle skrald. Vi skal også til at snakke en masse. Jamen altså, det er jo kommer til at være sådan en video, som skal øge hvad fanden hedder det? Det er en video. Folk, der går i skoven. Nej. Det er det, du mener. Den kommer til at vise folk, og måske påvirke dem til ikke at smide så meget skrald væk i skoven. Og så der bliver mindre skovsten. Ja. Vi ikke skal gå og rydde op efter dem. En kampagnevideo, kan man sige. Ja, nedenunder den der, det så jeg godt. Der var en myg. Nej, det er ellers ved at være slut med dem. Lad os se, om vi kan finde noget mere hernede af. Det er godt nok stille herude. Der er ingen vind, der rører sig. Hvad har du fundet, Klaas? Okay. Er der et lig begravet? Jeg tror faktisk, det har været sådan en af de der plantekasser, som man har plantet de her træer
Men ikke, der har jo stået en masse babytræer der, ikke? Og så har man sat dem ned i jorden, og så er de blevet til rigtig høje træer. Kraftigt ulækkert det her. Ja. Bare tage så meget af det du kan, altså. Vi kan ikke være her hele dagen. Yes. Altså, vi filmede 5 minutter nu, og vi har allerede sækken fyldt bunden af sækken op. Men du kommer jo nok til at klippe lidt i dit tråd. Ja, hvis vi siger. Du er jo blevet glad for at redigere. Ja, det kan jeg se på de sidste videoer. Men Det bliver et helvede at cykle hjem med den her. ja, om ikke vi kan finde på et eller andet. Prøv at tænke på, hvad folk må tænke, når de ser os komme cyklerne med sådan en her. Jeg tænker, de skal på omlasteren i Stubbekøbing. Jeg tænker bare, det Ja. sådan. Vi er ikke engang gået 15 meter. Derfra dertil. Ja, og vi har allerede fundet så meget shit her. Så meget lort. Jeg tror, vi har valgt en dårlig stil. Ja, vi ser sgu ikke så meget skrald mere. Hvilket er godt, men altså, vi skal også have noget at filme. Jeg tror, der er noget herinde. Yes, jeg fandt noget. Og for en skrald. Jeg fandt noget lort. For helvede, skovfilmen er der. Det ligner en masse aviser. Det ligner over en jernstang. En jernstang. Jernstang. Den kan vi nok ikke få med, for den sidder ret fast. Men masser af aviser. Det er moderne. Der er sådan en kode, man kan scanne på. Sådan en, hvad Sådan det der. hedder. QR-kode. Ja. Nå. Det er sgu bare lækkert, du. Kan bare... det gider vi ikke. Hvor er det egentlig ulækkert, Ja. nu når man tænker over det. Vådavis, der har ligget her i lang tid. Men det kommer i sådan nogle store stykker her. Prøv at se. Ja, det kan. Klaas, den sidder altså fast. Det har været del af en hegn eller sådan noget. Den der. Vi kan nok ikke få det hele med, men altså meget af det kan vi. Gammel lort. Ja, det er. Og så egentlig make that a wish go away. Ind med det. Hold da op, hvor er det episk det her. Det er dramatisk, det er drama. Ja. Så nogle syge videoeffekter over, ikke? Ja. Lave et eller andet mærkeligt. Det ved jeg bare, du kommer til. Også der, hvor jeg stod lige før og boostede. Jeg så ved med, at du kommer til at lave et eller andet. Rygerlummerne står til igen. Eller sådan noget. Det kunne jeg sagt. Ja. Det er humor, du. Det er bare humor. Det er godt, du har det selv. Ja. Det kan man ikke leve uden. Men med det lort. Sådan der. Skidt er godt. Så kører vi igen. Jeg er faktisk allerede begyndt at blive en lille smule tung. Man kan godt mærke, at der er noget i. Ja, det er jo også... det er vådt. Så... Den er... Chok. Jeg troede lige, jeg mast en mus eller sådan noget, så var jeg bare her flamingo.
Okay, Nå, jamen, det var jo egentlig det, vi havde for i dag. vi er færdige. Ja, så vi håber, I kunne lide det. Budskabet er, lad være med at smide jeres lort i naturen, fordi det er ikke særlig godt. Og lad være med at ryge svampe. Ja, det er heller ikke særlig godt. Men Så- så vi kan lige prøve at se, hvad vi kan. Ja. Wait a moment. Her. Så meget fandt vi. Og det er jo ikke særlig fedt. Det er plastik, alt muligt lort. Som vi Og så bare... fandt vi også, eller jeg fandt, endelig en gren til en slangebøs. Så det er jeg glad for. Og det kommer til at blive med lidt episk musik og sådan noget, så vidt jeg har forstået på en. Ja, det kommer i en anden Og så video. fandt jeg de her 3 dejlige store fjer. Så, Det er jo sådan nogle ting, man gerne vil finde ud af turen. Og det kan vi kun fortsætte med at finde derude, hvis man lader være med at smide sådan nogle ting. ja. For ellers så dør dyrene simpelthen. Altså. Jamen altså, der er jo mange eksempler på dyr, der sidder fast i og sådan noget der, ikke? Ja. Især i havet. Ja. Så Men, og så har vi jo også været noget. Hvor mange rådyr er det, vi har set, Emil? 3? 4? se 3-4 stykker, ja. Ja. 2 råer og en buk. Måske en rå til. Vi har i hvert fald set en buk og 2 råer. Ja. Så er naturen ikke helt dræbt endnu, men altså, Nej. pas Og på. så er der jo fasanerne. Ja, fasanerne. Det var godt nok fedt. Claes blev super vild over fasanerne. Ja, men Ja, det synes jeg var fedt. Så det er godt. Så siger vi farvel da. ja, vi ses.